Morten skal ud og spille fodbold, som så mange andre danskere også gør. Han binder skoene, han sørger for at drikke godt med vand i slow motion, for det ser godt ud. Og så er han klar. En bold kommer flyvende mod ham, og han hopper op til den, bare for at give den en ordentlig... Hvert år får 25.000 danskere en hjernerystelse. Og man antager, at 3-4.000 af dem får længerevarende hjernerystelser, der kan mærkes i flere år. Hvis du ikke har prøvet at have en hjernerystelse, så kender du nok nogen, der har. Og det er nok også derfor, der er mange af jer, der har spurgt om den her video, når jeg har skrevet kommentarer til vores andre videoer. Men hvad er en hjernerystelse egentlig? Prøv at forestille dig, at din hjerne har konsistens som blødt smør. Det er med til at gøre din hjerne til det mest sårbare organ, du har i hele kroppen, og derfor skal den også godt beskyttes. Det gør din krop på to måder. For det første har du en hjerneskal, en hård skal, og så har du altså også det, der hedder hjernevæske eller cerebrospinalvæsken. Hjernevæsken ligger hele vejen rundt om hjernen, og den beskytter hjernen fra at rasle rundt og støde ind i hjerneskallen, når du bevæger dig. Men ved et hårdt slag til hovedet bliver hjernen skubbet med så høj kraft rundt, at den slår ind mod hjerneskallen. Og det kan i værste tilfælde føre til blødninger, der hvor hjernen har ramt skallen. Men selve rystelsen af hjernen kan faktisk også forvolde stor skade. Altså en hjernerystelse. For at forstå, hvordan den skade opstår, skal vi først lige kigge på, hvordan hjernen fungerer. Smørmassen, jeg snakkede om før, består af neuroner. De kommunikerer ved hjælp af elektriske signaler, som sendes gennem aksecylindre, og vi kan forestille os det som en ledning, der forbinder ting i en computer. Når hjernen får et hårdt slag, risikerer man, at nogle af dem her bliver revet over, og det er det, som der giver de ubehagelige symptomer, som en hjernerystelse kan give. Hvis du gerne vil have tjekket på alle symptomerne på en hjernerystelse, så kan du pause videoen lige her, men oftest så er der tale om hovedpine, svimmelhed, hukommelsestab og et overdrevet søvnbehov. Men problemet er bare, at det er forskelligt fra person til person, og det er også det, der gør det meget besværligt. Forestil dig, at du taber to kopper. De ser måske ens ud, men ligesom i hjernen har de også små forskelligheder. Så når de lander, vil de nok også gå i stykker på forskellige måder. Vi ved desværre ikke nok om hjernen til at kunne sige lige præcis, hvorfor der er så stor forskel på skadens omfang. Vi kan bare se, at det sjældent er ens. Før vi tager tilbage til Morten på fodboldbanen, skal vi lige aflive to myter om hjernerystelser. Den første myte er, at man skal være besvimet for at have fået en hjernerystelse. Og det skal man ikke. Det er noget, man troede engang, men i virkeligheden kan man sagtens få en hjernerystelse uden at besvime af det. Den anden myte er, at man kan se hjernerystelser på en scanning. Og det er altså en myte, fordi det kan man ikke altid. Det er blandt andet derfor, læger har rigtig svært ved at diagnostisere hjernerystelser. Men hvad så med den fodbold der? Er den farlig at få i hovedet? På nuværende tidspunkt kender vi ikke til de langvarige konsekvenser ved at give hovedstød til sådan en bold her. Men der findes dog et skotsk studie, der viser, at man kan få kortvarig hukommelsestab. Men det aftager allerede efter en dag. Så som voksen, som det ser ud nu, er der ingen problemer med at hætte til en bold. Vi lavede den her video på grund af jeres kommentarer, så endelig bare bliv ved med at skrive. Vi lægger rigtig meget research, vi lægger rigtig meget kærlighed i det her projekt, og derfor så er det bare fedt at høre, hvad I gerne vil have, og hvad I synes, der er fedt, eller hvad vi kan gøre endnu bedre. Vi ses en anden gang, mandag eller torsdag, der udkommer vi. Og hvis I ikke allerede har abonneret, så husk lige at klikke på den knap. Vi ses.